Cheftræner Ståle Solbakken, rigtig hjertelig velkommen til dig og FC København her til Maskot Park og Silkeborg. I har ikke tabt den eneste kamp i sæsonen. Er der en risiko for, at I gør det i dag mod Silkeborg? Det er det alltid en risiko for. Utebane på torsdag i Europa, og nogle skader og et godt Silkeborg-hold, som ikke har tabt på veldig længe her. Så det kan ske, men jeg synes vi så friske ud på træning i går, så jeg har godt håb om, at vi har klart at restituere os, og at vi klarer at lave en god kamp. Ståle, det er sådan lidt troldmanden mod hans lærling. Det er Ståle Solbakken mod Peter Sørensen. Betyder det noget, I kender hinanden? Nej, måske så kender vi hverandres principper, men det er trods alt spillerne, som skal afgøre. Det havde været mye sikrere FCK-sejr, hvis vi skulle spille mod hinanden. Ståle, det er altid fantastisk at se FC København herovre på Silkeborg Stadion. Jeg ved, I indretter jer ikke efter modstanderne, fordi I er så godt et hold, at I spiller jeres eget spil. Men hvad er det, der skal lykkes for dig i dag, for at du får et godt resultat med hjem? Nej, vi må jo prøve at få tempo på spillet vårt og stå imod Silkeborg i de periodene dem får momentum i kampene, som alltid sker på utebane. Og så har du noen gode enkeltspillere, og jeg kan godt like Skov. Han kan trekke inn i banen hvis han spiller for høyre, og hvis han spiller bak forvarden, så kan han lave noen gode ting. Helenius i boksen, standardsituasjoner, og Silkeborg er et godt organisert hold som har hatt er det Superliga-holdet som har hatt størst fremgang, hvis du tar fra første seriekamp frem til nå. Jeg ved ikke, om det er godt organiseret, for de får en røvfuld op i Nordsjælland. Tror du, det betyder noget for dem i dag? Nej, jeg tror det er Silkeborg på ute- og hjemmebane. Det er to forskellige ting. Vi er mange, der er skuffet over, at de ikke kom videre i Europa League. I blev slået ud af Ajax. Har I selv rystet skuffelsen af jer? Ja, det har vi vel, men det vil altid sitte i det, men Ajax var bedre oss på dag 2 og litt bedre enn oss enn det vi var bedre enn dem i første kampen, så vi vinner hver vår hjemmekamp, men det var helt greit at Ajax gikk videre på prestasjon. Lige til sidst her, vi sendte et talent over til jer, Niklas Røykjær. Jeg kan se, du har ham med herovre i bussen. Kommer han på banen? Ja, det kan jo ske. Det er jo alltid sånn at det blir skader og karantener og sånn, så får noen av de unge være med, så han sitter på benken og er klar sikkert for å vise seg frem på sin gamle hjemmebane. Så 12 point forspring ned til nummer 2, det er ikke, får jeg ikke til at tage den med ro. I skal have flere point. Ja, vi får ære ingenting væk. Tak skal du have, Ståle, og rigtig velkommen. Tak.